Godt et år efter bombeattentatet i Søllerødgade mod internationale socialister, der førte til Henrik Christensens død, står politiet stadig på bar bund. Officielt hedder det sig, at der ikke er nogen spor i sagen, men selvom absolut intet tyder på, at Henrik Christensen selv stod bag eksplosionen, ser det nu mere og mere ud til, at det er denne teori, politiet har taget til sig. Officielt afviser man det, men flere, der har henvendt sig til politiet med mulige spor i sagen, er blevet afvist med denne begrundelse. Robert Jacobsen, der er aktiv i den antiracistiske bevægelse SOS Racisme, modtog et halvt år efter Henrik Christensens død en trussel på livet og gik til politiet, da han mente, at truslen kunne have relevans for opklaringen af Søllerødgade-sagen. Hvad sagde politiet til dig, da du henvendte dig med brevet? De sagde, at der kom en bekendt hen til mig, så sagde han, at det skulle jeg bare tage som en oplevelse. Og så siger jeg til ham, jeg ved ikke rigtigt, om jeg synes, jeg skal tage det som en oplevelse, når man tænker på, hvad der skete med Henrik Christensen i Søllerødgade. Så siger jeg, nå, men du sidder vel ikke og leger med bomber selv. Ej, siger jeg, det gør jeg godt nok ikke, men der blev bevist, at Henrik Christensen gjorde det. Ja, det er det sådan set. Altså, bortset fra noget, kan man jo ikke helt bevise nogensinde. Så siger jeg til ham, hvad vil det sige, at I ikke vil tage af den her henvendelse, den anmeldelse? Ja, det ville det sådan set. Da computereksperten Erik Løvendal henvendte sig til politiet med oplysninger, blev også han afvist. Jeg fik mærkeligt nok det indtryk af, at de i høj grad mente, at det var manden selv, der kunne have sprængt sig selv i luften ved at eksperimentere med sprængstoffer. Hvad var det, de sagde helt konkret til dig? Ja, de sagde, at de vidste ikke rigtigt om, når de ikke havde kunne finde spor og lignende en detonator og sådan noget, så havde de mest de hele meste den anskuelse, at han måske havde selv eksperimenteret med sprængstoffer. Erik Løvendal er gennem sit arbejde med datasikkerhed kommet ind på en række undergrundsdatabaser, der bliver brugt af hackere. Blandt de mange forskellige filer fremkommer en del nynazistisk materiale, og blandt andet en opskrift på en bombe, der kunne have været den, der dræbte Henrik Christensen. Jeg fandt en meget udførlig opskrift af, hvordan man laver sprængstof, som når det eksploderer, så efterlader det overhovedet ikke spor. Det overgår i luftform i form og forsvinder fuldstændig. Der er mange eksplosiver som tortyl, dynamit og lignende. Der er stoffer tilbage, hvor man kan analysere og sige, det her det er altså hvad dynamit, der har brugt. Det sprængstof, jeg fandt, var et sprængstof, som fordamper simpelthen. Det bliver luftformigt og forsvinder. Politiets efterretningstjeneste har tilkendegivet, at de er klar over, at højere ekstremistiske grupper udveksler anvisninger på terroristisk arbejde over databaserne. Men de har udtalt, at PET ikke kan skaffe sig adgang til dem, fordi de ikke har ressourcerne til det. Dette undrer Erik Løvendal, da det eneste, der kræves for at skaffe sig adgang til databaserne, er en computer og et modem. Ja, jeg tager det nærmest udtryk for, at de ikke har viljen. For jeg tror absolut, de kunne sagtens finde ressourcerne. Opklaringen af Søllerødgade-sagen varetages af drabsafdelingen, hvor der i øjeblikket kun er to deltidsefterforskere på sagen. De mange uafklarede ting omkring sagen har ført til, at der for mange sider næres mistro til politiets efterforskning. Blandt andet det faktum, at man hos politiet aldrig har lagt afgørende vægt på at finde dem, der tog ansvaret for eksplosionen, gruppen Frit Danmark K12. Det har nu fået internationale socialister til gennem SF's Ebba Strange at fremsætte en række spørgsmål til justitsminister Erling Olsen, der skal afklare, hvor langt politiet egentlig er nået med efterforskningen. Baggrunden var to ting. Baggrunden var dels, at det er vores indtryk, at der faktisk ikke foregår nogen efterforskning af sagen længere. Det andet det er, at lige omkring årsdagen, der kom politiet frem i forskellige aviser med nogle udtalelser, som ligesom gjorde, at de bibragte et meget mystisk billede af det hele, hvor vi egentlig synes, at sagen er temmelig klar. Og derfor så synes vi, det er jo rimeligt, hvis politiet fremlagde deres efterforskningsarbejde for offentligheden. Og det kan man jo gøre blandt andet ved at stille spørgsmål til justitsministeren.
Hvad er det, I specielt har været utilfredse med i opklaringsarbejdet? Altså, det er... Det er sådan en række ting, egentlig. For det første, så synes vi, at det er forkert, at politiet ligesom stadigvæk siger, at de arbejder med en lang række muligheder, og at de kan ikke udelukke, at Henrik selv var ved at lave en bombe osv. osv. Når de har efterforsket den vinkel temmelig grundigt og ikke fundet nogen som helst spor, der tyder den retning. Hvor det vi ønsker os, det er, at politiet ligesom klart siger, det her er efter al sandsynlighed et politisk attentat. Hvis de arbejdede på den måde, så ville det også give dem nogle forskellige, mere præcise indfaldsvinkler. Så det er mit synspunkt, at uanset om Frit Danmark K12, hvem det så end er, faktisk har haft noget med bomben i Søllerødgade eller ej at gøre, så burde politiet finde ud af, hvem det er. Fordi at, det er ikke rimeligt, at folk, som udtrykker sig primært med pinden og andre demokratiske midler, bliver udsat for trusler på livet.